Jakob, velkommen til Brøndby. Tak skal du have. Og velkommen hjem fra træningslejren. Nu er du jo rigtig landet på Vestegnen. Hvordan har det været at komme herud på din nye arbejdsplads? Rigtig dejligt faktisk. Det var nogle utrolig gode første dage. Dejlige hårde dage. Men det er sådan, jeg godt kan lide. Altså bare få trænet en masse igennem og få lært de andre at kende. Og få lidt den under huden det hele. Så det har været rigtig fint. Rigtig fint første dag. Mm. Og nu begynder sæsonen jo lige om lidt. Ja. Vi skal til Silkeborg på søndag. Jeg tror, der er rigtig mange Brøndby-fans, som glæder sig til at se dig i aktion. Hvornår tror du, man kan regne med, at du er klar til at spille? Ja, det er et rigtig godt spørgsmål. Jeg tror, at sidste ende, så er det lidt min krop, der afgør det. Altså, jeg startede lidt senere mange af de andre, ikke? Altså, min preseason skulle først have startet i midten af juli, ikke? Og de andre startede, jeg tror, i slutningen af juni her, ikke? Så de har lige nogle ugers forspring, men man kan sige på den anden side, altså i min ferie har jeg også lavet en masse, ikke? Og skulle holde mig i formen, så det eneste, jeg mangler lidt, det er måske sådan noget følelse med bolden, men altså, man kan sige, også i den heldige situation, jeg har spillet fodbold, siden jeg var 6 år, ikke? Så det er jo ikke helt nyt for mig, så jeg tror, det kommer til at gå rimelig hurtigt. Altså, det er lidt et spørgsmål om hvordan kroppen lige altså, ja, responderer måske på de der lidt hårde træninger og sådan lidt mere fodboldspecifikke øvelser og nogle retningsskift, accelerationer og decelerationer og alle de der ting. Ikke? Så det må vi se lidt dag for dag, men lige nu der har jeg det egentlig rigtig godt, så jeg er optimistisk. Vi glæder os i hvert fald, så må vi se, om det bliver runde dyt, at der bliver debut. Det gør jeg også. Jakob, kan du prøve at forklare lidt om dit valg af Brøndby? Ja. Hvorfor Brøndby, og hvorfor på det her tidspunkt i din karriere? Jeg tror, jeg har sagt det i nogle af de andre interviews også, hvor jeg blev spurgt ind til det. Og jeg tror egentlig for mig, der er det et rigtig fint tidspunkt. Og for Brøndby forhåbentligvis også, ikke? Altså, vi er nået et sted, hvor jeg tror, det matcher rigtig godt i forhold til sådan fælles ambitioner, og jeg vil våge den påstand at sige, at jeg er forholdsvis ambitionsfuld, altså i alt, hvad jeg laver. Og når Brøndby kommer og siger, at de gerne vil spille med om det danske mesterskab, så er det selvfølgelig noget, der er sød musik i mine ører. Og jeg tænker, at alle fodboldspillere, de spiller for at vinde, og de skal jo helst vise også, at de beslutninger, klubben træffer. Jeg synes, det har været rigtig spændende, eller nogle rigtig spændende skridt, de har taget de seneste par sæsoner med spillere, der er blevet hentet ind, og tiltag, der er blevet gjort ud i klubben. Så havde nogle rigtig fine snakke altså med både Jesper og med Carsten, hvor de ligesom prøvede at forklare om deres visioner og hvad de havde tanker for både mig, men også for klubben fremadrettet. Så der var egentlig noget, der tiltagte mig rigtig meget. Ja, så det er jo meget rart, altså det der med, at man kan få en kontrakt, der er lidt længerevarende, så man kan selvom jeg egentlig synes, jeg er rigtig god til det, også hvis det er på noget kortere sigt, men at det der med, at man kan identificere sig selv med et projekt, og man kan identificere sig selv med nogle mennesker og nogle værdier, der er en klub, der også handler om mere om, selvfølgelig vil vi gerne vinde, men altså der er også et fedt fællesskab rundt om klubben, hvor folk de giver den også helt arm, altså i alt, hvad de foretager sig, ikke? Og det er også noget, jeg sætter pris på, at der er noget ærlighed og noget transparens, som er meget direkte, altså direkte kommunikation, det der med, at man skal arbejde hårdt, og hvis vi arbejder hårdt på banen, så får du så også som fortjent fra tribunerne, ikke? Og det er jo noget, jeg sætter pris på som spiller. Altså jeg kan godt lide, at der er lidt tryk på, når man spiller, og man kommer ind og tæsker lidt igennem. Samtidig med, at man spiller noget lækker fodbold, ikke? Men altså det ene udelukker ikke det andet. Og det skal også til i nogle kampe, hvor det så ikke lige kører for fuld skrue. Og der er det jo fedt, at man så kan spille herude, ikke? Med folk, som virkelig går op i det og er meget passioneret omkring det hele. Mm. Så det var det korte svar, så kan jeg måske give det lange svar en anden dag. Men du er også en spiller, der giver meget af dig selv, altså på banen, og i forhold til det her, du taler om med fansene, at det går også begge veje. Det er fuldstændig. Men jeg tror, det er jo lidt noget af det, jeg ved ikke, om vi skal ind på det sige, men det er jo lidt noget af det, man tager med, altså når man så har spillet i Italien. Altså nu er jeg jo forsvarsspiller, og lige så vel som jeg godt kan lide at spille med bolden, så kan jeg også rigtig godt lide at spille mod bolden. Altså at det er noget, man lærer at sætte en ære i, og det der med at forhindre et mål, kan lige så stor glæde som at score et mål. Og der synes jeg også, at det er fint nok at vise nogle følelser omkring det, ikke? Og lade det komme ud. Og jeg våger dem på at sige, at uden for banen er jeg forholdsvis stille og rolig, altså meget sådan down to earth, og ja, sådan i øjenhøjde med rigtig mange mennesker. Men
at lige snart jeg går ind på banen, så er det sådan lidt, at som om, at der sker sådan et switch på en eller anden måde. Lige snart man går ind over den hvide linje, så handler det om én ting, og det er om at få de 3 point. Og så vil jeg også gøre alt for at få de 3 point. Og der kan det også godt være, at man så viser en lidt anden side af sig selv, som måske ikke kommer til udtryk, når man bare er derhjemme, eller går en tur i byen, eller whatever, ikke? Men der er det ligesom, der er det business, og der handler om at få de 3 point, og det kommer så også til udtryk via nogle følelser, altså fodbold er jo følelser i sidste ende, ikke? Og ja, det håber jeg også, at folk de sætter pris på, at der er nogen, der ligesom giver noget af sig selv, ikke? Og også viser, at de faktisk rigtig gerne vil. Det kan jeg love dig for, at folk de sætter pris på herude. Jamen, du var inde på det før, Jacob, det her med, at du har jo spillet i Italien. Ja. Du har også spillet nogle år i Holland. Ja. Altså, hvad er det for nogle altså, ting og kompetencer, måske værdier, nogle andre, altså, hvad er det, du tager med dig hjem nu til Danmark, som du har fået med igennem alle de år, du har været i udlandet? I de her store ligaer, altså top 5-ligaer? Jeg tror, noget af det, man lærer rimelig hurtigt, det er, at man bliver rimelig klar over, hvordan man... Ja, det er du nødt til. Altså, man bliver rimelig hurtigt klar over, hvordan man selv er som person, og hvilke ting, der ligesom tænder en, og hvilke ting, man kan lide, hvilke ting, man ikke kan lide. Jeg tror, det er noget af det, der er meget vigtigt. Det tror jeg også, jeg har lært rimelig hurtigt. Altså, hvem er jeg egentlig? Og det er rimelig essentielt, synes jeg, altså, når du er ude, ikke? At du kan se dig selv i nogle forskellige situationer. Du ved, okay, jeg kommer med de her værdier, passer det ind og whatever. Og så oven i det, så fodbold er jo vildt forskelligt, altså i alle ligaer, ikke? Der bliver spillet en slags fodbold i Holland, og så en helt anden slags fodbold i Italien. Og så for mig har det egentlig været fint nok at prøve lidt forskellige ting, hvor som jeg sagde tidligere, det der med, at du lærer, når du er i Italien, der lærer du virkelig at forsvare. Du lærer at sætte en ære i at forsvare, og bare forsvar altså med dit liv, ikke? Altså som forsvarsspiller, der er lige så fedt at redde eller clear den fra mållinjen, som det er at gå op og score et mål. Fordi i sidste ende kan det betyde det samme, at man får de 3 point. Ikke? Og i Holland er det mere lidt det med bolden, altså der sætter de meget store... De ser måske en ære i, at man er god med bolden som forsvarsspiller. Der er det måske lidt mere vigtigt nogle gange, at man kan lave nogle fine afleveringer frem i banen, eller lave en lækker diagonal aflevering, eller en dybdebold, eller sådan ting, og så måske knap så vigtigt, hvor godt du egentlig forsvarer. Så jeg prøver sådan lidt at tage nogle af de forskellige ting, og så sætte det sammen til en eller anden pakke, som jeg synes er fed at have som spiller. Så det tror jeg lidt, det jeg har prøvet. Ja. Jeg læste også et interview med dig i forbindelse med en U21-slutrunde på et tidspunkt, hvor du var inde med det der med, at der nok ikke var så mange i Danmark, der kendte dig, i forhold til, at du jo tog tidligt afsted i en ung alder. Ja. Så er det specielt for dig at komme til Danmark nu, altså at skulle slå dit navn fast herhjemme også sådan i den danske Superliga på en måde? Det er jo lidt den omvendte vej af nogen. Jeg forstår, hvad du mener. Man kan sige, at det der er det specielle for mig, det er jo, at jeg aldrig har spillet en kamp i Superligaen. Så på en eller anden måde, så er det lidt det samme sko som nogle af de unge drenge, ikke, der kommer op på ungdomsholdene, fordi at de har jo heller ikke spillet nogen kampe i Superligaen, så det er det, man skal ind og bevise sig selv, men samtidig så har man også en tro på egen evne og siger, okay, det skal, altså, så længe jeg leverer 100%, og jeg giver den alt, hvad jeg har, så er jeg sikker på, at det nok skal gå. Og så må jeg også bare sige, altså i sidste ende spiller jeg fodbold for min egen skyld, altså jeg spiller ikke fodbold for at skulle overbevise alle mulige mennesker om, hvor god jeg egentlig er, fordi at den der sender de højeste forventninger til mig, eller til mig, det er mig selv. Og det er vigtigst for mig, at jeg kan se mig selv i spejlet, når jeg er færdig med at spille en kamp eller en træning, og sige, okay, i dag der gjorde jeg virkelig alt, hvad jeg kunne. Og så må vi jo se, om det andet kommer hen ad vejen. Ikke? Men det er ligesom det, der er vigtigst for mig. Altså, jeg behøver ikke ud og skulle overbevise alle mulige mennesker om, at jeg er verdens bedste fodboldspiller, fordi jeg ved godt, hvad jeg kan, og jeg ved også godt, hvad jeg ikke kan. Og for mig der er det vigtigt bare det der med, at man... Nu siger jeg men altså, at jeg præsterer så godt, som jeg kan, og så godt, som jeg ved, at jeg kan. Og hvis jeg har gjort det, så er jeg egentlig også tilfreds, selvom der er folk, der måske vil synes det anderledes. Ja, men det er ikke for sådan at trække alle gennem den samme kamp, eller alle fodboldspillere over en kamp, men du virker også som en meget reflekteret menneske. Ja. Altså sådan i forhold til det, du har taget med, og det du er, og det, måske også det, du ikke er. Ja, ja. Jo, det har du måske ret i. Altså det kan godt være, at jeg tænker lidt mere over tingene, men det tror jeg også er en af mine styrker nogle gange, det der med, at jeg kan også godt se lidt mere nøgtern på nogle situationer, måske lidt mere analyserende, hvor jeg også godt kan sige, okay, det jeg gjorde der, det var utroligt dårligt. Og det ved jeg også godt, det behøver jeg ikke alle mulige mennesker til at forklare mig, fordi jeg, som sagt, altså, jeg er min egen største kritiker, så jeg ved godt, hvornår jeg har gjort noget godt eller gjort noget dårligt, og
det kan nogle gange både være en styrke, men altså nogle gange kan det også være en styrke, at du er en spiller, som ikke tænker så meget, som bare kører dig ud af, ikke? Så vi er jo forskellige, altså alle spillere og mennesker er forskellige, og det er bare den måde, jeg ligesom har valgt at gøre det på, og ja, som jeg sagde, altså, at jeg lærte jo rimelig hurtigt, at det skulle man lære sig selv at kende, og ligesom vide, hvordan er jeg egentlig som person, og hvad står jeg for, og alle sådan nogle ting, ikke? Og det er ligesom det, der har fungeret bedst for mig, og det, jeg prøver at efterleve måske på en eller anden måde. Ja. Er der nogen sådan oplevelser fra din tid i, det kunne være Fiorentina, det kunne være Vitesse, det kunne være Feyenoord sidste sæson, som sådan har været ekstra vilde eller store, eller et eller andet, som du husker tilbage på nu? Ja, så de sidste år har været utrolig fede. Altså, nu blev vi hollandske mestre sidste år. Det var en fed følelse, men lige så fedt som det var i øjeblikket, lige så hurtigt går det også væk igen, ikke? Altså, så efter 2 uger, der føles det som om, at det er flere år siden, man har gjort det. Og det er jo også det, der giver blod på tanden, og det er også derfor, jeg er kommet her, fordi jeg vil gerne vinde endnu flere mesterskaber. Og det er jo sidste ende, det handler om. Altså, det var også det, jeg snakkede med trænerteamet om, og sportsdirektøren om, at det er også det, der skal være planen og målet. Altså, det er jo det, man skal gå efter. Og det var jo lidt det, der tiltalte mig. Og så er vi Vitesse, var det måske lidt anderledes, der spillede vi lige lidt længere, der var det måske omkring 4-5. Plads, ikke? Men der havde vi et fedt europæisk run, og det er jo også noget af det, man gerne vil med Brøndby, ikke? Eller jeg gerne vil med Brøndby, altså man skal ud og spille noget europæisk fodbold, og få nogle fede oplevelser, både for en selv, men altså også for alle dem, som vælger at komme på stadion kamp efter kamp. Det er jo også noget, de hunger efter. Og hvis vi på en eller anden måde kan finde en måde at gøre det sammen på, altså løft i flok, så kunne det jo være fedt. Og det er noget af det, jeg oplevede de andre steder, at det var det fede, at der var helt vildt stor opbakning også omkring det. Og det er jeg sikker på, at det kommer til at være nøjagtigt det samme her. Altså, hvis vi som hold giver den alt, hvad vi har, så er jeg også sikker på, at vi kommer til at kæmpe med helt op i toppen. Men igen, så starter det med os spillere, og så forhåbentligvis, når der er kamp, så den 12. mand derude, ikke? Og så skal det nok gå det hele. Ja. Hvad hedder det, Jakob? Vi spiller jo med den her trebackkæde, altså tre midtstopper, og du er nok tiltænkt den venstre, vil jeg tænke, giver mest mening. Ja. Kan du beskrive lidt, hvordan passer det til dig at spille den position i forhold til dine kvaliteter? Ja, nede i Holland, der spillede vi jo de første par sæsoner, der spillede vi også med tre nede bag, så det er jo ikke noget, jeg er uvant over for os på 21 land, der spillede vi også med tre nede bag i. Og det giver jo lidt mere fleksibilitet, både når du har bold, men også når du ikke har bold, og det tror jeg er meget fint for mig. Altså dem, der spiller på siderne, skal måske tænke lidt mere. Men det passer mig egentlig rigtig fint, altså både som, eller især som spiller, ikke? Det der med, at når du har bolden, så har du lidt frihed i forhold til, hvad der er forskellige muligheder. Og når vi ikke har bolden, så er der også frihed til, at du kan støde op, og du kan være aggressiv, og man kan ligesom guide og det ene og det andet. Så det tror jeg kommer til at passe rigtig fint til mig. Mm. Var der nogen af drengene i omklædningsrummet egentlig, du kendte i forvejen? Ja, der var jo Mads, men altså han er jo smuttet. Næsby i drengene. Og så Greve kender jeg også, han har spillet sammen med nede OB ungdomsfodbold der. Ja. Ja, det var vel det. Så er der nogle af de andre, jeg har spillet lidt mod, men altså, jeg har aldrig været på hold med dem, men så man kender sådan lidt perifært. Ja. Og det var det. Ja. Nu har du talt lidt om sådan, du vil gerne, du kommer til Brøndby for at vinde noget. Selvfølgelig. Når du kigger på truppen derinde, det hold, I har, altså, hvor gode kan I blive, som du ser det? Altså, hvor meget kvalitet og talent er der på det her Brøndby-hold efterhånden? Ja, som sagt, nu har jeg ikke været der så lang tid, men man kan jo godt mærke, når vi så træner, ikke? Altså, at der er god tryk på, og der er god kvalitet. Men det er det også mange af de andre hold i ligaen, der har. Altså, alle hold har gode spillere, og i sidste ende, så er det som hold, at man skal vinde, ikke? Det er ikke nødvendigvis altid det hold med de 11 bedste spillere, der vinder mesterskabet. Så det er mere det der med, at det handler om, at vi skal finde ind i noget samarbejde, som de 11, der skal spille. At man finder nogle gode løsninger på banen, og man ligesom kan regne med de andre og sådan nogle ting. Det er noget af det, man skal være stærk på. Så oven i det, så er der jo utrolig meget kvalitet altså derinde, ikke? Og det er jo noget af det, som når man så har styr på de basic ting med, at hvordan vi spiller og det ene og det andet, så er det jo de der, den der ekstra kvalitet, der skal trække til det sidste stykke, ikke? Og det er også overbevist om, vi har. Så det bliver meget spændende, når vi skal tage i gang. Ja. Og du er bare lige for prins Knud, ikke? Du træner 100%. Ja. Eller det har jeg i hvert fald gjort de seneste par dage, så nu må vi se, hvordan det bliver de næste par dage. Men jeg tænker, det er okay. Jeg føler mig godt tilpas, så
Hvor meget, det er det vigtigste. Hvor meget glæder du dig til at løbe ind på Brøndby Stadion til jump? Jeg glæder mig rigtig meget. Jeg har jo set det i fjernsynet, hvor jeg tænkte, det er lige godt satans. Altså, det er meget fedt at løbe ind der. Så det bliver utrolig nice at så komme ind og spille foran alle folk inde på stadion. Og så forhåbentligvis en masse fodboldkampe derinde, ikke? Så det bliver en god oplevelse. Vi glæder os også, Jakob, igen. Velkommen til, og tak fordi du vil tale med os. Selvfølgelig.